Jeg har sådan en kollega, der ved i matematik og hedder noget. Ja, han er så dog ikke sådan... Nej, for fuldt af det. Som kit købte til Victor. Skal jeg holde den? Den har jeg også prøvet meget med noget. Den tror jeg også. Men kan du se, at du har de understillet svært på? Det var understillet, der gik ned. Den skulle løfte til senere. Det var ikke... Det gik da godt nok i tit. Men julen er jo... Jeg har sagt svært. Ja. Jeg skal en jul. Jeg har hele sættet liggende til, hvad hedder det? Nu lyder det rigtigt. Er du med? Det er sådan lidt senere. Så det er lidt godt. Det er langt lækre udgave nu. Lige det samme størrelse. Og så kan vi ikke en SU 34. Kan du blive på, når du siger? Ja. Det er jo Hvad er det for en? 29. En meter. Må jeg prøve at kaste den? Den smule væk skulle nok kunne få frem. Altså, den skulle kunne hoppe med det der setup. Påstår. Snakker vi Gudmund, han har en APU. Ja. Som GPS i. Ja. Og det vil sige, jo hurtigere det flyver, jo så tager den flyveeffekten af og sådan nogle ting. Det vil nok være en god idé. Ja, men det er et helt nyt produkt, han har. Ja. Så den skal vi have i for at teste det og sådan noget. Jeg skal kraftigt til at sætte pionbord op og alt muligt lort. Jeg tror, du vil have glæde af en gyve, som lige på det første der for... Ja. En kastevind eller et eller andet der. Ja, hvad ved jeg? En fin faldskærm, der var på vej ud. Ja, det... Lige meget, når jeg piloten bliver skudt. Og det har jeg så taget af. Er det sådan en lille kisten, der er deroppe, eller hvad der er? Så kommer piloten ud af det hele i faldskærmen. Nej. Det er også allerede lavet på den. Jeg har ikke kanaler nok til det. Nej. Og, der er, og du har kun en anden kanal. og den er bygget til røg. Ja, det kan der også godt komme ud af batterier. Jo, det bliver kanaliseret dernede. Hvad siger du? Har du ikke kanaler nok til at... Nej. Du har heller ikke plads til, for du har et kæmpe batteri.
En skøn symfoni af server, der står og Tæller med, ja. bruger træerne, for det er altid i. Jeg tror, der er et eller andet. Den har snydt sig selv, tror jeg. Den har jo aldrig været ude derindefra. Jeg har ikke engang haft den ude. Det er jo sno. Nej, for helvede. Der er jo ikke noget fedt i motorerne, når det bliver fanget. Det giver den her rød til glis. Det giver den glis, så kommer en flamme ud, sådan det. Hvad kan den så? Alt muligt. Fladspind og hejalfa og... Altså, den er lavet til 3D-film. Har du ikke... Jo. Farve-TV. Det er næsten også farve-TV-forbindelse her. Det er altså ordentligt. Det skal jo nok rulle, når det er en VHS. Ja, Ja, men det der. Sliske mine imponerende. Ja, så koster den jo altså ikke. Så koster den udsalgsprisen hos Ersen, måske var der 33 år. Med det ene. Fuld komplet. Fuld komplet. Du skal bare have modtaget batterier. Og den er altså som sagt, den er bygget, alt sidder i den. Ja, du skal lige fingrene på og montere batteri og så lige montere. Men servoerne sidder i det hele, og rumhorn sidder på, og alt er med, trækstænger og så videre. Men jeg synes altså ikke, det er dyrt. Nej, det er det jo ikke i den sammenhæng. Ja. Det der vil også blive kostbart stort. Laver manøvren stående i tal, så det er ja.
tror, jeg vil øve mig lidt mere med de kaster os ud. Jeg har aldrig prøvet at flyve sådan noget. Jeg er lidt spændt på, hvordan det flyver. Og vi kan finde ud af det. Jo. Hvor Ole låner min flyve. Vi er jo nødt til at... Ja, man kan sige, det der er noget fordel, det er jo trods alt, at den har meget der bærer. Skal jeg slå det her? Ja. Der har en stor bæreflade, ikke? Vingerne, ikke også? De er kun limet på kroppen, ikke andet. Ikke forstærkning. Ingen forstærkning. Hvad vejer den i det? Det kan også være. Mit synspunkt. Det er mig. Så kan man sikkert flyve mere, hvis man vil. Det er ikke fordi,